I dag skal vi kigge på, hvad skat bruger vores penge på i Danmark. Nummer 1. Overførselsindkomster. Vi elsker i Danmark at give penge til folk, der er for dovne til at arbejde selv. 5 søskende. Der er min storebror Peter. Han er førtidspensionist. Og min lillebror Allan. Han er førtidspensionist. Jeg er på kontanthjælp. Min lillebror Lasse. Han er på kontanthjælp. Og min lillebror Christoffer, han får ikke nogen penge. Han bor sammen med sin kæreste. Så de lever af hendes indkomst. Hvad har hun af indkomst? Hun er på kontanthjælp, tror jeg. Min mor, hun er førtidspensionist. Det er min far også. Nummer 2. Kongehuset. I Danmark har vi en dronning og snart nye konger, som får en god løn for at holde nytårstaler og feste, uden at invitere de betalende gæster. Nummer 3. Danmarks historiens dyreste ejendomssystem. I Danmark har skat valgt at bruge over 4 milliarder kroner på et ejendomssystem, der er helt fucked up. Martin Thorborg, hvis man går ud og spørger danskerne inde på Strøget, stikker en mikrofon op foran den og siger, hvad vil du have, velfærd eller skattelettelse? Hvad svarer de så? Jamen, jeg tror faktisk, mange vil sige velfærd. Specielt hvis de var sikre på, at de skattelettelser, der ikke kom, gik direkte til dem, der havde brug. Hvis jeg vidste, at hvis jeg skulle betale en procent med, at den gik til formål som det der direkte, så havde jeg ingen problemer med det. Sådan tror jeg også, danskerne tænker. Ja, fandme, ja. Og vi har lige smidt 4 milliarder kroner direkte i skraldespanden på et ejendomsvurderingssystem, som der er en iværksætter i Børsen i dag, der har lavet et system, som er blevet testet, som virker nogenlunde lige så godt. Det kostede 1 million kroner. Tak fordi du så med. Skriv gerne, hvis der er andre emner, som du gerne vil se. Skud ud til kineser, Jan Man!